stykke 19-13. Forskellen på det færdige menneskelegeme og det almindelige jordmenneskelige fysiske legeme er den, at førstnævnte legeme har en så udviklet seksuel følsomhed, at den højeste ild flammer og stråler, lyser og varmer igennem alle dets celler, ganske uafhængigt af, hvilken animalsk del af organismen de så end måtte repræsentere. Nævnte legeme har en så overdådig forfinet følsomhed, at det reagerer seksuelt i alle situationer. Denne seksuelle reaktion er ikke en selvisk akt, der udløser sig i individets bevidsthed i ønsket om besiddelsen af eller den totale ejendomsret over den seksuelle partner, således som tilfældet er hos det enpolede menneske. Den topolede akt udgør derimod en reaktion, der kun kan udløse sig i en vidunderlig glædesfornemmelse i nydelsen af det andet væsens tilstedeværelse. Da de enpolede kønsorganer her for længst er blevet en slags ligegyldige rudimenter på lignende måde som navlen hos det jordiske menneske efter fødslen, og forplantningen ikke mere indlagt i denne organfunktion, er der ikke mere nogen form for kirtelsekreter, der animerer væsenet til den enpolede seksuelle udløsning eller akt. Der er ingen sædproduktion, der skaber dragning imod en udtømning hos den ene part og en hunger efter optagelse af sæd i den anden parts organer. Da der ikke mere er nogen enpolethed tilbage i væsenet, kan den overdimensionerede selviske sympatimanifestation, vi kender som forelskelse, heller ikke finde sted. Den seksuelle kraft kan derfor her i topoligheden udelukkende kun give sig udslag i ren kærlighed. Hos det helt fysisk og psykisk færdige menneske, påmenneske eller gudemenneske, eksisterer alt som seksuel reaktion. Alt er her den allerhøjeste ild i ren kultur. Alt ses derfor her i det tilsvarende højeste lys. Alt ses som så godt, som guddommeligt eller som en i alt over, under, alt fremtrædende, allesteds nærværende, rindende strøm af kærlighed. Lys, lys, og er der lys, er der her overalt og i alle væsener og ting. Alle væsener elsker alle. Alt er seksuel nydelse. At møde væsen, at berøre dette, at kærtegne dette er en lykke, en salighed, der overgår al jordisk forstand, al jordisk nydelse. Her kun gensidigt begær efter at tjene hinanden, frigøre hinanden, løse eller forhindre bånd og lænker. Her kun nydelse i at tjene, ikke i at lade sig tjene. Et hvert kærtegn er en guddommelig gave. Det er en teknisk overføring af sin ånds specielt farvede lyseffekt i det andet væsens lysglorie. Det er gensidigt at besætte hinanden med sin allerhøjeste guddomsfornemmelse, sin allerhøjeste glædesfornemmelse, sin allerhøjeste salighedsfornemmelse. Selvom denne salighedsfornemmelse, denne gudmenneskets sympati eller kærlighedsoverføring finder sted igennem hele legemet, og det i kraft heraf er overgået fra at være hjernecelle til at være seksualcelle i makrovæsenet, så vil hele denne overføringsakt i sin fuldkommeneste form, ligesom alle andre manifestationer, udløse sig i en særlig koncentrations- og kulminationsfornemmelse. Denne kulminationsfornemmelse udløser sig igennem den organiske fornemmelse, der i dag er i færd med at udvikle sig igennem det, vi kender som kysset. Menneskets voksende tendens til at kysse, hvilket jo er noget forholdsvis nyt i udviklingen, hører bringende ikke med til den enpolede akt, og er således en udløsning af den modsatte pols seksuelle virkninger i væsenet, der nu, og med en ubevidst fritidelse, begynder at gøre sig gældende. Det er en begyndende ny kønsform, og alle mennesker, der fornemmer glæde og behagsfornemmelse i kysset og udløser dette, i forbindelse med den enpolede seksuelle akt,
er for længst ophørt med at være enpolede væsener i ringkultur. I dette tobolighedens begyndende stadium er så at sige alle udviklede kulturmennesker, men endnu enpolede væsener indlemmet, mens det længere fremskredne tobolede stadium endnu kun er befolket af et i forhold hertil meget underlegent mindretal. Da kysset som nemt ikke hører med til den enpolede seksualismes område, vil et hvert enpolet væsen, der bliver frem til at kysse under den enpolede seksuelle akt, allerede i tilsvarende grad være afsporet fra den enpolede seksualismes område til fordel for topoletheden, for hvilken kysset engang skal blive selve udløsningsakten. Dette, at kysset er et udslag af den begyndende topolethed, er væsenerne endnu slet ikke bevidst i. Det opelskes og udvikles her i sit begynderstadium som en animerende indledning til den enpolede kønsakts udløsning. Her er tendensen til at kysse umærkeligt opstået som en forøget trang til kærtegns udløsning. Men denne udvidede trang eller dette begær har intet med den enpolede seksuelle kraft at gøre, da denne med væsenets forvandling fra dyr til menneske er degenererende og svækkes mere og mere. Den kan derfor ikke afstedkomme nogen forøget form for sin udfoldelse. Når væsenet ikke desto mindre bliver mere og mere seksuelt betonet, skyldes det altså den modsatte pols begyndende energiudvikling. Og denne pols første tendenser i retning af udløsning giver sig altså koncentreret udtryk i form af en udvidet kærtegnstrang og en voksende nydelse i at kysse. At denne akt eller kærlighedstilkendegivelse i sig selv eller sin egen ringkultur ikke er en enpolet udstråling af kraft, bliver også synligt derigennem, at kysset kommer til udløsning i alle situationer, der ikke har med den enpolede seksualisme at gøre, og som derfor ligger uden for alt, hvad der har med den almindelige parringsakt at gøre. Kysset kommer således til manifestation som en kærtegnsudløsning mellem børn og forældre, mellem venner og gode bekendte. Det kommer til udløsning som modtagelse og afskedskærtegn, som godnat og godmorgen kærtegn. Kysset er således allerede en meget universel kærtegnsakt. Vi ser her, hvorledes dette kærtegnsakt, ligesom alle andre former for sympatiudløsninger, er den højeste ild, og er således i bunden en seksuel akt, der allerede her i sin første spædebegyndelse udviser, at den ikke er hankøns eller hunkønsbetonet, men har tendens som en universal udløsning. Her afviger den altså fra den enpolede akt, der kun kan give sig udslag i en ensrettet kønsbetoning. Den kan kun udløses i en kontakt mellem to væsener af modsat køn, mens den færdigudviklede topolede akt udløses som en kærtegns kulmination baseret på en seksuel kontakt, ikke med et specielt hankøns- eller hunkønsvæsen, ikke med en absolut mand eller kvinde, men med det færdigudviklede topolede væsen, det er Guds billede, fremtrædende gudmenneske. Den topolede seksuelle aks, begyndende udløsning i form af kysset, har i sig selv, som før nævnt, ingen hankøns- eller hunkønsbetoning. Den søger ikke kontakt med kvinden eller manden, men med Guds søn, gudmennesket, eller guddom i manden og kvinden, og for øvrigt i alle levende væsener. Men den rent seksuelle udløsning kan naturligvis kun komme til naturlig kulmination inden for den væsensart, med hvilken det selv er helt eller delvis på mental og seksuel bølgelængde, hvilket vil sige individer er det egen væsensart. Det topolede menneskes seksuelle udløsning igennem kysset søges naturligvis ikke gennem en kontakt med en løve, en tiger, en hund, en kat, en fugl eller fisk, en plante, en blomst, et mineral eller lignende,
Selvom enhver form for sympati og venlighed overfor disse foretagelser hører under det topolede seksuelle område. Nævnte foretagelser er jo ikke på en sådan forfinet bølgelængde, at der mellem det virkelige menneske og disse foretagelser kan opstå en gensidig seksuel kontaktudløsning igennem kysset. For at der kan blive kontakt og seksuel kulminationsudløsning igennem kysset, kræves der naturligvis, at begge parter er på samme eller meget nær beslægtet seksuel bølgelængde. En så nær beslægtet seksuel bølgelængde kan der kun eksistere mellem to topolede menneskers tunge og læbeceller, suppleret af den topolede følsomhed, som nu dominerer alle organismens øvrige mikrovæsener. Her kan der opstå en så gensidig beslægtet reaktion, at en gensidig berøring mellem parterne gennem kysset, at denne kan blive den højeste og fuldkommenste seksuelle kulminationsudløsning. Selv om fornævnte topolede seksuelle kulminationsudløsning kun kan finde sted indbyrdes mellem topolede væsener, eller de fysisk og psykisk levelige fuldkommen k-mennesker, de færdige gudmennesker, at disse væseners sympati og kærlighed er en så overvældende styrke eller kapacitet for alle andre levende væsener, at de umuligt bevidst kan gøre noget levende væsen fortræd. Disse væseners organismer er både fysisk og psykisk besjælet af den højeste ild. De er blevet celler i makrovæsenets kulminationsorganer for udløsning af den højeste ild eller kærlighed. De besætter alt levende. De besætter alt levende, de kommer i berøring med denne deres kærlighed. De er blevet til væsener, der absolut kun kan elske, kun kan kærtegne, kun kan skabe velsignelse, glæde og lykke for alt, hvad de kommer i berøring med. De bærer næstekærlighedslovens væremod i hjerne og hjerte, og den allerhøjeste visdom i deres psyke, udødeligheden i deres overbevidsthed og evigheden i deres jeg. I sandhed, her er Guds billede åbenbart i kød og blod, i vand og ånd. Vi er i gudmenneskets stede for Guds oversyns strålevæld. Med hensyn til den seksuelle udløsningsakt udgør den altså den allerhøjeste sansefornemmelse. Ja, er selve kulminationen af behagsfornemmelse eller særlighed. Hos plantevæsenerne er denne akt endnu en ubevidst og svag behagsfornemmelse, som automatisk udløser sig i plantevæsenets instinktmæssigt førte, svage, fosteragtige, fysiske tilværelse. Hos de lavere dyrearter udvikler den seksuelle drift sig mere og mere frem til at være et automatisk tilbagevendende begær, der fordrer tilfredsstillelse, ligesom hungeren efter mad og drikke. Men denne tilfredsstillelse er den mest fundamentale og udgør som nævnt den allerstørste nydelse i væsenets livsoplevelse. Til dette begær er dyrets fysiske forplantningsevne automatisk knyttet. Den har sit sæde i et særligt organsæt, gennem hvis kilderfunktion de livsbefordrende materie eller sekreter bliver til. Hos dyret vedligeholdes eller befordres denne hunger- og mættelsesdrift, altså rent automatisk gennem det af kønsorganet frembragte seksuelle begær. Dette begær fornemmes som en længsel efter en særlig behagsfornemmelse eller salighedsnydelse. Denne behags- eller salighedsnydelse kan her kun opnås gennem en forbindelse med et væsen af modsat køn og udgør altså den enpolede seksualisme. Da det maskuline princip her er det herskende, bliver det hankønsvæsener, der er de førende og mest animerende i driften. Hos hankønsvæsener udvikles med den seksuelle kirtelfunktion et uimodståeligt begær efter eller en dragning imod en kønslig berøring med et hunvæsen. Når det får held til at få denne berøring med et hunkønsvæsen, hvilket væsen normalt er opfyldt af tilsvarende begær efter en kønslig berøring med et hankønsvæsen, afføder denne berøring en fornemmelse,
til hvilken der ikke forekommer noget som helst sidestykke. Det er en kulmination af velbehag. Ikke blot rent læmeligt, men også sjældent. Væsenet bliver indhyllet i en virkelig kulminerende lysets effekt, indtil den gensidige fysiske seksuelle berøring eller akt mellem parterne har udløst sig i en tilstrækkelig mættelse af det kønslige begær, der fremkaldte akten. Når fornævnte gensidige seksuelle akt kan afføre en så fremtrædende vellyst eller kulminerende behagsfornemmelse, skyldes det naturligvis i særlig grad de for denne akt særligt skabte eller udviklede organer. Ligesom en hvilken som helst anden fornemmelse eller sanseoplevelse kun kan finde sted igennem nogle for hver sanseart særligt egnede organer, således kan den seksuelle kulminationsakt ligeledes kun sanses eller opleves igennem dertil særligt udviklede og egnede sanser eller organer. Det er disse organer, vi udtrykker som kønsorganerne. Da væsenet igennem disse organer får sin allerhøjeste fornemmelse af både fysisk og psykisk velvære, ja, oplever selve kulminationen af behagsfornemmelse eller salighed, er disse organer altså det allerhøjeste redskab eller sansesæt, der eksisterer. Ligesom øjnene er sansorganer for lys, og ørerne er sanseredskaber for lyd, således er kønsorganer et sanseredskab for sansning af den allerhøjeste salighedsoplevelse, eller for selve livsoplevelsens kulmination. Da denne salighedsfornemmelse igennem kønsorganerne kun kan komme til sin virkelige normale kulmination igennem berøring med et andet væsens tilsvarende organer af modsat køn, og denne berøring i sit totale normale forløb udløser sig i den allerhøjeste behagsfornemmelse, der psykisk i udløsningsøjeblikket bliver en kulminerende sympati for partneren, og fysisk bliver en kulmination af fysisk behagsfornemmelse, bliver denne seksuelle akt således i udløsningsøjeblikket en kærlighedsakt, i hvilken alle de udløsende detaljer er kulminerende kærtegn. Kønsorganerne bliver således her i absolut forstand synlige som specielle kærtegnsorganer. Da kønsorganerne som nævnt er kærtegnsorganer, udgør de dermed de højeste og fornemmeste organer, et væsen kan have. Det er selve organerne eller sanseredskaberne for væsenets afgivelse og modtagelse af sympati eller skabelsen af selve den allerhøjeste fysiske og åndelige forening eller sammensmeltning af to væseners livsfornemmelse til en fælles fornemmelse. Ånd går herover i ånd. Parterne her besætter hinanden med hinandens ånd. Og de samme to parter er, i de få sekunder, akten varer, forenet i livsoplevelsens kulmination. De er i denne fornemmelse et med Gud. Det er selve Guds aura, der i det givende øjeblik funkler i parternes fysiske og åndelige organisme. Det er Gud, der overskygger Adam og Eva. Selve kulminationens fornemmelsen er ikke tids- og rumdimensionel. Den udgør ikke en hjernemæssigt detaljeret oplevelse. Den er bare en fuldstændig givende sig hen i den kulminerende behags fornemmelse, i den legemlige og organiske forbindelse og kontakt med den anden partner. Det er denne organiske sammensmeltning af parterne, at den guddommelige salighedsoplevelse udløses. Parterne bliver således gensidigt i udløsningsøjeblikket af den fuldkomne seksuelle akt, en åbenbaring af Gud, ja, et rent håndgribeligt samvær med den evige fader. Parterne oplever sammen i kød og blod et lysglimt af himmeriges rige. Fornemmelsen af denne akt i selve udløsningsøjeblikket er således suveræn i sin natur. Overalt, hvor den normalt kommer til manifestation, er den et møde med det højeste rige spiralkredsløb. Den er et møde med selve Guds egen sfære. Den guddommelige verden, ganske uafhængigt af, i hvilken af de øvrige riger i spiralkredsløbet, den så end kommer til udløsning. Den seksuelle udløsning i ren kultur er en direkte fornemmelse af Guds nærhed eller tilstedeværelse.
ganske uafhængigt af, om parten er sig dette bevidst eller ikke bevidst. Med hensyn til de seksuelle organer, vil de, ligesom alle de øvrige organer og terræner i en organisme, være naturområder eller livszoner for levende mikrovæsener. Da disse organer i særlig grad er specialorganer for skabelse af behags- eller salighedsfornemmelse i renkultur eller uden intelligensmæssig analyse, en intuitiv impuls, må de samme naturområder i organismen være hjemsted for levende væsener, der i særlig grad er besjælet med evnen til at udstråle behags- eller salighedsatmosfære. Men da en sådan atmosfære i sin højeste renkultur kun kan være identisk med kulminerende næstekærlighed, bliver de naturområder i makrovæsenets organisme, der udgør dette væsens seksuelle organer, således hjemstedet for de mikrovæsener, igennem hvilke der på det fysiske plan kan manifesteres eller udstråles den allerhøjeste guddommelige energi eller salighed i berøring med et andet levende væsen. Dette vil igen sige, at her kulminerer livets højeste vellyst eller behagsfornemmelse i oplevelsen af et andet tilsvarende medvæsen. Organismen udgør altså en region af væsener, igennem hvilke energier fra spiralens sjette rige, salighedsrige, kan overskygge det fysiske plan. De seksuelle organer sædet for det sympatiske anlæg. Mikrovæsener her er i virkeligheden fysiske væsener, der er medier for salighedsenergi. Det er overskudsenergi fra ekstasetilstanden ved væsenets guldkopioplevelser fra det eksistentielle spiralens femte rige eller sfære, den guddommelige verden. Dette er den højeste livsoplevelse i fysisk materie. Men da denne fra en tidligere spiral fremtrædende højeste kosmiske energi, intuitionen, omformet igennem væsenets erindringer fra dets eksistens i denne verden til saligheds- eller behagsenergi, ikke i sig selv kan danne selvstændig fysisk organisme, må den gå i forbindelse med de grundenergier, der er af en sådan natur, at der er disse kan dannes fysisk legeme. I dette fysiske legeme kan disse energier, når de er flertal eller overvægt, i tilsvarende grad præge en zone. Derfor bliver denne zone, som udgør væsenets seksuelle organer, kun et lokalt område eller provins i det levende væsenets organisme. Nævnte organer udgør således jeres første port ud til al skabelse og oplevelse. Porten ind til alle kontraster. Alle livsfornemmelser eller art af oplevelse af livet begynder her og slutter her. Det er det store kosmiske kredsløb, alfa og omega. Men denne grundenergi er ikke nok til at danne betingelser for et levende væsens eksistens. Behagsfornemmelsen vil intet betyde, hvis den ikke kunne markeres i kontraster. Derfor er det levende væsens struktur og fremtræden ikke blot en seksuel organvirksomhed, men den betinges således samtidig af andre organvirksomheder. At disse bliver det næste den, der udtrykker igennem forstandsvirksomheden og har sit sæde i organismens hjerne- og nerveorganer. Den energi, der her dominerende eller afgørende, er således intelligensen. Men intelligensorganerne kan ikke leve som selvstændige organismer. De udgør derfor også kun en provins i samme organisme som de seksuelle organer. Men her er det energierne i spiralens fjerde rige, der er den herskende faktor. På samme måde gør grundenergien fra det tredje rige spiral sig ligeledes gældende. Denne energi er næstekærligheden, hvilket vil sige følelsesenergien, iblandet så meget en automatisk virkende intelligensenergi, at den altid skaber væsenets sympati for andre levende væsener med en sådan human kraft, at væsenet udelukkende hellere selv vil lide, end at skabe lidelse for disse andre væsener. Denne kultiverede eller fuldkommengjorte følelsesenergi eller mentale tilstand er det samme som kærlighed.
Denne energi danner det kosmiske mellemled imellem fysisk og psykisk eller åndelig tilværelse. Det kan komme til fuldstændig kulmination på det fysiske plan og gøre her det fysiske væsen til det fuldkommende sted, der eksisterer på dette plan. Vi har for os i et sådant kulminerende kærlighedsvæsen det fuldkommende eller færdige menneske. Mennesket i Guds billede. Og den tilværelseszone eller den mentale sfære, som disse væseners liv og bevidsthed er, udgør det rigtige menneskerige. Og dette rige er altså den sidste livssfære i fysisk materie. Det vil derfor ligeledes være det sidste rige inden for reinkarnationen. I dette væsens organisme dominerer næstekærligheden eller den højeste behagsfornemmelse igennem de levende væseners mentale og legemlige vekselvirkning og samliv. I makrovæsenets organisme udgør disse væsener og deres rige eller sfære dette væsens seksuelle organer, der jo er de direkte organer for dobbeltpolet kærlighedsudfoldelse. De er, som tidligere omtalt, kærtegnsorganer. Under dette rige har vi det jordiske menneskes zone, hvis individer og væsener, der ender i vild kamp med udryddelsen af deres dyriske natur. Her er det instinkt og primitiv følelse, der gør sig gældende. Her er det kun den enpolede sympatiudfoldelse, eller den instinktmæssige sympati, vi kender som forelskelse, der gør sig gældende. Men denne kosmisk set primitive seksualisme er altså en udløber af den virkelige energi fra det rigtige menneskeri omdannet og tilpasset igennem væsenets enpolighed til partisk eller selvisk kærlighed, der er det samme som egoisme eller ejendomsbegær. Disse væsener er altså dominerende fysiske væsener, hvis mentalitet er blottet for kosmisk viden eller indsigt. Deres religiøse sans er kun instinkt, ikke forstand eller absolut viden. Vi har her den kosmiske dødszone, hvor det dræbende princip er det alt beherskende. I makroorganismen udgør disse væsener og deres rige mave- og fordøjelsesregionerne. På samme måde udgør planterigsvæsener, som udelukkende anelsesvæsener, i det de kun føler smerte som ubehagsanelse og vellyst som behagsanelse, det område i makrovæsenets organisme, der udgør dens muskulatur. Her har instinktenergien altså sit hovedsæde. På samme måde er makroorganismens skelet eller ben- og hornområde, hvilket vil sige dens mineralområde, sæde for total ubevidsthed på det ydre plan. Nævnte område består altså af overskudsenergi fra salighedsriget, som her er blevet udløst og gået i forbindelse med den ydre verdens materie. Det er denne materie udløsning fra salighedsriget, der begynder som varme og lysende tåger, eller begyndende sol- eller kludedannelse ude i verdensrummet. Og det er denne energi, der er knyttet til det levende væsens sæd og forplantningsprincip, og her kommer til udløsning som det primære i fosterdannelsen i moders liv. Vi har således her set, hvorledes de højere verdens energier skygger ind i et levende væsens organisme, såvel i makrokosmos som i mikrokosmos. Som det fremgik af foranstående, overskygger den guddommelige verdens energi, eller intuitionen via salighedsriget, de seksuelle organer. Energien fra visdomsriget eller intelligensenergien overskygger ligeledes via salighedsriget, hjerne- og nerveregionerne. Dernæst overskygger energien fra det rigtige menneskerige eller den fuldkomne kærlighedsenergi, hjerte- og lungeregionerne, mens energien fra det dræbende principzone eller dyreriget, tyngdeenergien, overskygger mave- eller fordøjelsesorganerne. Planterigets energi eller instinktet overskygger muskulaturen eller kødet, mens salighedsrigets energi
som før berettet overskygger mineralriget. De højere verdeners energier overskygger således de fysiske regioner i de levende væseners organismer og bestemmer deres primære natur. Da det højeste fysiske legeme, der eksisterer, er det rigtige menneskelige legeme, bliver det dette legeme, der bliver sædet for spiralkredsløbets højeste energis indtrængning i den fysiske verden. Disse højeste energier er altså hukommelsen, intuitionen og intelligensen. Dette vil igen henholdsvis sige, at sjælesrigets, den guddommelige verdens og visdomsrigets energier hver især opfylder ikke blot deres egen ordinære verden på det psykiske plan, men trænger også ind i de levende væseners organismer på det fysiske plan. Men det er denne de højeste verdens energiers indtrængen på det fysiske plan, der er organiseret igennem de seksuelle eller sympatiske anlæg. Disse sympatiske anlæg består af to store organregioner, igennem hvilke de kosmiske energier fordeles i organismen og gennem kropslig og åndelig manifestation kommer til udløsning i vedkommende væsenets manifestation og væremåde. Igennem disse to organregioner fordeles udløsningen af de kosmiske energier således, at igennem den ene organregion udløses indstrømningen af særligheds- og intuitionsenergien i instinktform samt primitiv følelse. Dette organsæt kender vi som de to seksuelle enpolede organsæt, der befordrer den feminine og den maskuline tilstand i væsenerne. Igennem disse organsæt fornemmes salighedsenergien som kulmination af seksuel behag eller vellyst. Instinktet er den ydre automatiske kilde eller vejleder, der iværksætter den seksuelle drift, der igen er det samme som det, vi kender som paringsdrift. Det andet organsæt er redskabet for udløsning af hele den intellektuelle side ved væsenet, hvilket vil sige den vågne dagsbevidste intuition, intelligens og mentale følelse, hvilket igen vil sige sorg og lidelse. Nej, sorg og glæde. Bag disse to organsæt eksisterer den regulerende talentkerne, der ligesom alle de øvrige talentkerner i det levende væsen, har sit sæde i skæbneelementet i væsenets overbevidsthed, eller X2. Da alle livsfunktioner har sin allerinderste eller dybeste rod i denne talentkerne, således at alle andre talentkerner i virkeligheden er udløbere af denne ene store kerne, vil vi kalde denne for moderkernen, eller den evige livskerne. Fra dette livets fornemmeste organ manifesteres og reguleres det seksuelle polprincip og dermed kredsløbet eller selve manifestationen af den højeste ild i alle dens faser. Det er denne regulering, der udtrykker sig i hele det levende væsens fremtræden i alle dens tusind eller millionfoldige nuancer. Studiet af nævnte regulering viser os derfor, hvorfor de levende væsener fremtræder i de særlige mentale og legemlige manifestationsformer, som tilfældet er. Hvorfor fremtræder for eksempel det levende væsen som dyr? Hvorfor fremtræder det som et menneske? Hvorfor fremtræder det som en Kristus, en Buddha eller som et menneske gudsbillede? Ja, svaret er enkelt og lige til. Disse det levende væsens manifestationsformer er kun de ydre synlige virkninger af væsenernes seksuelle polkonstellationer og de her er regulerede, sympatiske og intellektuelle anlæg. Tak skal I have.